Before we come in here for film, I thought we made a movie. I hold that camera, dear children, and the ghost of Matt got someone before I meet you. I'm off! What? No, he's still happy about it. I haven't stolen his for this one. Jeg tror, vi er nødt til at stoppe med det her sådan en reklame, det her. Jo, ja. Vi ses med. Karapapapa! I'm loving it! Jeg tror altså også, at vi skal kaste på mig. Ja. Så jeg håber kraftigt, at du har lært noget af det her shit, fordi det er fandme lang tid at fremme det. Okay. Ses i morgen. Ja, præcis. Aldrig mere, mand! Hej mor. Ej, jeg skulle sige, at jeg havde noget i kameraet.
Nein, das ist wie ein Paparazzi. Komm hier zuvor, das habe ich jetzt noch Bilder. Leiber die Biene. Die Steuern am Paul 1, wenn auch mal ein Pegel werden, das ist gegeben. Verkehrt leben, wenn. Sollen wir noch die Steuern? Herrgott, lieb, hi. Headshot! Ja, viel mehr lecker!